God aften og rigtig hjertelig velkommen. Vi beder som sædvanligt publikum om at være helt stille, når vi nu går i gang, og det gør vi nu. Vi har præmier på flere 100 millioner kroner. Ole, fortæl os lidt om dem. Nej. Tusind tak, Ole. Nå, men det bliver en billig omgang for kompaniet. Ja. Det hele gælder om at udfylde ordbogen på tavlen, helst med bogstaver. Konsulenter giver kontanter, vokaler giver ingenting, skistøvler giver vabler, børn giver problemer, og resten giver sig selv. Ja, så ser jeg kom gang. Vi hører Horsens Korskoles Kvindekors Kor. Sådan, piger, tag lige en tur til. Så er 5 sekunder tilbage. Ja, velkommen til jer. Vi er bare stående lidt endnu. Og Ole, lad os så høre lidt om de præmier. Ja, mine damer og herrer, velkommen til denne særlige udgave af Lykkehjulet. Jeg kan fortælle, at vores vært for i aften, Michael Meyerheim, har lovet at synge en sang. Værsgo, Michael. Kom så, Michael. Nå, det var sjovt, hva'? Skru så ned for den larm. Tak. Må jeg bede om... Hvad vil du nu? Ja, tak. Må jeg bede om V som Vera? Det har vi ikke. Du kan få V som i Viggo. Michael, kan du overhovedet synge? Ja. Bare ikke vil synge rent. Så rejs dig op og kom i gang. Jeg står op. Okay, så begynd. Jeg tror lige, jeg venter lidt. Det er nu Horsens Korskoles Kvindekor. Skolekors Kvindekor. Det går helt fint. Vi skal bare synge meget højere. Så er der kun vokaler tilbage. Kan I klare den? Ja, ja. Se, det er en tekst, der vil frem. Søren Kierkegaard, du er en færdig mand. Søren Kierkegaard. Nej, jeg kan heller ikke snå med så akvarellerne. Du sagde, du ville synge. Kom nu. Ja, lad være hundt. Fortæl nu, hvad de der korpiger har vundet. Ja, det vil til et pund kartofler med øjne og skralder i brune nuancer efter klassisk design af King Edward. Samt 2 meter vandrør, der dog her kun er til koldt vand. Herefter vil det til en snedrive på 10 kubikmeter i rene nye fluk, som naturligvis afleveres direkte i indkørslen til carporten. Og sidst men ikke mindst bliver det til en hele aftens video om en albansk træskoarbejders problemer med at finde et ståsted i tilværelsen. Filmen er i sort-hvid og i mono, og den er optaget på 8 mm smalfilm. Og så bliver det naturligvis til den helt uundgåelige skibinding til langregn i de arabiske alper til Lykkepiger. Ja, hun er overhovedet ikke der. Svinger det her, eller er det bare mig? Og så er det kun Broadway, der venter på Horsens Kvindekors store kor. Og vi er klar til anden omgang. Højeste blev på Lykkehjulet er nu 2 liter. Jeg har ikke lyst til at ofre penge på det. Og hvad laver du så i din fritid? Daglig er jeg i skattevæsen. Tusind tak for i aften. Kirsten, så er det din tur. Nej, ikke igen. Jeg kommer over til dig nu. Nej, ikke igen. Er du klar, Kirsten? Nej, ikke igen. Jeg er ked af det, Karina. Så Michael, nu kan du altså ikke trække den længere. Syng så. Okay. Så skal jeg nok til for. 1, 2. Kryds mangler aflyst. Men chef, han siger, at jeg er så grim, at han græder, når han ser mig på en tv-skærm. Så kan du godt gå på efterløn, siger han. Denne plade er udgivet i et undervisningshæfte med lysbilleder i flere farver. Hæftet kan fås på alle biblioteker i det nordlige Sverige.
svinger det her.